Halløj folkens. Det er tirsdag. Det betyder ny video, som I ved. Jeg går midt ind i byen, så der er sikkert en masse baggrundsløg. Så må jeg jo snakke lidt højere. Baggrundsstøj. Det er som om, at det der danske der, det bliver sværere og sværere. Ja, det her det er endnu en af de videoer, hvor jeg lige tænkte, at nu jeg skal lige på vej hjem, så kan jeg da godt lige filme en lille video til kanalen. Så det gør jeg. Jeg håber, at I har en fantastisk dag, og vejret er lige så godt hos jer. Man kan jo ikke brokke sig over det danske vejr i øjeblikket. Det vil være synd i hvert fald. Men det er jo også en dansk ting, det der med hvor brokker os hele vinteren over, hvor koldt og nederen det er. Så kommer solen, og så er det sgu for varmt. Altså, vi er ikke nemme at gøre tilfreds, men det må være en dansk ting, tænker jeg. Det føler jeg i hvert fald, det er. Jeg er nok ikke den eneste, jeg er oppe i noget, der brokker. Men jeg synes også, det er lige lidt for varmt nu, og så har jeg jo set, at her i løbet af ugen bliver det jo kun varmere, og vi rammer nogle temperaturer, jeg slet ikke synes er sjove. Altså, når vi er oppe over 30, så er det sgu lidt for varmt for ham her. Jeg vil jo godt have, at vi bare holder den lige omkring 20. Og jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at det er jo slet ikke nok. For mig er det sgu nok. Det kan jeg love dig for. 20 grader. Det er mere end rigeligt i vores fugtige land, som man siger. Så når vi bevæger os op over de 30, så bliver det sgu lige lidt for meget det gode for ham her. Og så kan man jo sige, at det har sikkert også noget at gøre med, at jeg er en af de lidt større herrer, hvis man kan sige det på sådan en pæn måde. Så jeg synes bare, det er ekstra varmt. Min krop har svært ved at ånde, når det bliver så varmt. Så nej, jeg er bestemt ikke fan, men vi skal ikke brokke os, så det gør vi ikke. Eller i hvert fald prøve at lade være med at brokke os. Udover det, så kan jeg jo se, at kanalen bevæger sig stille og roligt mod, ja, det må være en 1200 subscribers snart. Det er bare fedt, altså, at vi bliver ved med at vokse. Vi rammer snart 100, som jeg også sagde, den sidste 100 nye den her måned. Det er jo noget, jeg rigtig gerne vil holde ved, at vi kan ramme 100 nye om måneden. Helst mere, men i hvert fald som minimum ramme de der 100. Og vi er ved at være tæt på denne her gang i hvert fald. Så det har i hvert fald kunne lade sig gøre i denne her måned. Ja, udover det, shorts-videoerne, som altid. Same old. Og som jeg sagde den sidste, intet nyt er jo godt nyt, eller hvad man siger. Vi håber stadig på at ramme den der ene viral video, men det sker sgu nok aldrig. Men man har lov til at håbe jo. Det har vi alle sammen. Så det bliver jeg ved med. Nu må vi se, om det på et tidspunkt sker eller ikke sker. Men fanden ved. Ja, så er der vel ikke så meget mere at sige. Altså, det er en lidt tidlig dag for mig. Jeg plejer at være rimelig sådan sent fri hver dag. Men i dag er det sgu klokken 3, hvor solen står højt på himlen, så jeg kan blive rigtig grillstegt. Jeg har også begyndt at skifte lidt farve efterhånden. Jeg vil sige, at 9 ud af 10 gange, der bliver jeg ikke rød. Jeg har et eller andet mørkt pigment, der slår igennem her, når solen begynder at komme frem. Så jeg bliver som regel bare brun. Og igen, det skal jeg ikke brokke mig over. Der er ikke noget værre end at blive solskoldet. Og ja, jeg er en af de typer, der ikke tager solcreme på. Men så kan jeg jo sparke mig selv i røven om 30 år eller før, når jeg har fået hudkræft eller et eller andet, som alle de kloge siger, man får af det. Indtil videre er det gået fint. Men nu er jeg jo heller ikke så gammel, det har vi jo snakket om før. 35 er jo ingen alder. Og man selvfølgelig an på, hvem man spørger. Jeg synes jo ikke, det er noget. Man kan se, at jeg er stadig en ung sjæl. Jeg laver jo YouTube. Det er jo sådan noget, de unge laver. Så jeg prøver da at følge med. Og så må vi jo se, om det bliver til noget eller ej. Indtil videre går det jo meget godt. Og så længe vi kan blive ved med at vokse lidt, så er det godt for mig. Jeg er glad. Og hobbyen er stadig godt i live. Og så tænker jeg egentlig bare, at det bliver en af de lidt kortere videoer den her gang. Og hvis I stadig ser med, så kan I lige sige
kodeord i den her video, det er solskin. Så det kan I lige skrive nede i kommentarfeltet, hvis I stadig ser med. Og udover det, så tak som altid, fordi I følger med på kanalen og ser mine videoer. Det gør mig glad. Bliv ved med det. Vi ses i den næste. Peace.